Til mine muslimske brødre og søstre derude, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Og til jer vantro, som ser med, hej. Vi muslimer har boet her i landet i over 30 år. Vi er blevet kaldt perker, indvandrere, fremmedarbejdere, første, anden, tredje, fjerde og femte generations indvandrere. I frygter os, I vil ikke snakke med os, I er bange for at interagere med os. Og dette har vi fået nok af. I år vil vi lave om på det her. Vi vil tage ud på gaden, og vi vil sørge for at ønske jer alle sammen glædelig jul! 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 Jeg synes, det er sgu et friske initiativ, I har lavet her. Og som viser, I er også en del af hele det her. Jeg har holdt lidt jul, ikke? Jeg kan godt lige stå der ved nisseure på. Hvis jeg havde haft en, så havde jeg skulle tage det på og spille mig ind på siden af det. Det er rigtig hyggeligt. Og jeg håber sammen, I får, selvom jeg ved ikke, om I farer jul på samme måde som os, men jeg håber sammen, at I får nogle gode dage her. Fordi julen, det er jo hjerternes fest, så det håber jeg sgu.